Tusind tak. Det er kæmpe stort at stå her. Og særligt ved siden af Søren, som jeg... Okay. Nej, de fleste kvitter, der vil stå ved siden af. Jeg holder meget af den her mand, og jeg synes, han har skrevet nogle fuldstændig fantastiske sange, som jeg selv var i lille Vega og hørte, og jeg stod sådan set og tudede under hele koncerten. Så jeg vil sige, det er lidt af en lettelse at komme til at være ude bagved den her gang, fordi så går det ikke helt så galt, altså inden jeg skal stå her. Det vil jo se tåbigt ud. Ja. Så skal vi ikke lige give ham en stor hånd, fordi han skriver sådan en sang. Vi har så lavet en sang, og inden vi når at snakke trus med hinanden her. Det har vi for vane, når vi ikke griner. Det bliver lidt skummelt. Nu bliver det internt. Det her, vi stopper. Jeg har lavet nummer, der hedder Sanseløs. Er I klar? Alright. Thank you.
skal jeg lade den slå.